Hallo alle sammen, så er vi inde på Matrixelmon-serveren igen. Og siden sidst, der har vores Pokémon har fået nogle levels, og vi har fået lavet lidt mere ved basen. Vi har fået sådan nogle mechanical animals her, som kan gøre sådan, så vi nemmere kan lave Pokeballs. Sådan så vi skal stå og hamre det på en animal. Og så har vores Pokémon har fået en masse levels. Skarmory er kommet op i level 30, Horntag er kommet op i level 39. Mastomp er kommet op i level 33, og Pidgeotto er kommet op i level 36, hvor den ellers normalt udvikler sig. Men jeg stoppede den, sådan, så I kan se det, når den får level igen. Sidste gang, så spurgte jeg, hvad vores Mastomp den skulle hedde. Og der kom rigtig mange gode forslag. Der var mange, der kom med forslaget, at den skulle hedde noget med Stampe. Og det er ikke et dumt forslag, men det er jo sådan, så den udvikler sig til en Swampert i level 36. Så jeg tænker, der bliver nok noget til at hedde noget andet end det. Og så var der også en, der foreslog, at den skulle hedde Derp, fordi den bliver ved med at hoppe ind i ting og prøve at slå sig selv ihjel. Det er heller ikke dumt. Men jeg besluttede mig for et helt tredje navn. Og det kan vi lige prøve at se, om jeg kan finde ud af at gå ind og rename den til. Det gør man herinde sådan der. Så vi navngiver den Vandkande. Rename. Sådan der. Og det er simpelthen, fordi det er en vand-Pokémon. Og jeg kunne godt lide navnet. Og jeg kan godt sige vandkan til den. Kom så her, vandkan. Ind i Pokémon. Oh, vand. Ind i din egen Pokémon. Super. Oh, og så er der... vi har opdateret serveren til 4,1 eller sådan noget. Og så hvis man kæmper mod trænere, så kan man få penge og købe ting i shoppen i Spawn. Eller der er en portal til en shop i Spawn. Og jo, så har min lillebror, han har arbejdet mere med de her breeders her. Sådan så han har to ditoer derinde, og så laver de et æg, som så bliver til en random Pokémon. Det tænker jeg, vi kan prøve at kigge på et tidspunkt. Men inden det, så er det sådan, så jeg har fanget en hel masse shiny Pokémoner. Og det er sådan nogle specielle Pokémoner. Eller de er ligesom de normale Pokémoner, bortset fra at de har et andet skin. I stedet for at vandkende, ser sådan det ud, så har den været pink eller sådan noget i stedet for blå. Så er de meget sjældne. Der er vist 1 ud af 8000 Pokémoner, der spawner af shiny. 8000 eller noget, tror jeg det er. Men i hvert fald, jeg har et par clips, som I lige kan se, hvor vi fanger et par shinies. Og så et klip, hvor min lillebror og Saki, vi er ude og finde en legendary Pokémon, som spawner. Den eneste, som man ikke selv spawner ind på serveren, med de der orbs, som jeg har set Saki. Der er rigtig godt og grundigt med. Ja, det går ikke så godt for ham, med de der orbs. Men i hvert fald, vi ses. Jeg har fundet en shiny Magikarp. Jeg har allerede gået i kamp med den, fordi jeg var bange for, at den ligesom slap væk. Men den er gul, i stedet for de andre, som er røde. Og så er der sådan en stjerne oppe i venstre hjørne under dens level. Så nu skal vi prøve at se, om vi kan fange. Jeg ved, Kova, han har vist også en af dem. Lad os prøve hypnosis og få den til at sove. Jo, det undgik den. Hypnosis igen. Og så sover den. Ja. Og så back. Jeg har kun 4 Pokeballs, så lad os håbe på, at vi fanger den. Kom så. Kom så. Ja da. Fedt. Shiny Magikarp. Ej, hvor fedt. Tager vi lige et billede af. Skal vi lige prøve at sende, om vi kan se den heroppe. Kan vi sende den ud der? Se. Gul Magikarp og den. Wow, den ser sjov ud, over, når den er over vandet. Op på land. Prøv at skubbe den ned i vandet og se, om den har det bedre dernede. Okay. Okay, så den døber kun, når den er på land. Men vi har en shiny Magikarp. Fedt. Hvad sker der lige? Så er der en level 8 shiny shelter. To i løbet af, det ved jeg ikke, et kvarter eller sådan noget.
chancen for, at der spawner en shiny, det er vist en i 8200 eller sådan noget. Noget af den stil i hvert fald. Så der skal, hvis der spawner cirka 8000 Pokémon, så er der en af dem, der har chancen for at være shiny. Agtig. Nå, lad os prøve at se, om vi ikke kan fange ham her. Jeg tror, vi prøver samme trick for ham til at sove. Og så kaster vi... så kaster vi bare en Pokéball. Nu er vi kun tre tilbage, så jeg tror, vi skal hjem og lave nogle flere her bagefter. Men lad os håbe, vi kan fange ham. Og vi fangede den. Ja da. Så har vi to shinies. Fedt. Fedt. Og den der Golduck der, den er da så shiny. Vi skal blive tæt på den, fordi ellers er despawnen. Der var bare en anden Golduck lige ved siden af. Der var en anden farve. Jeg kan ikke finde den nu, den er væk. Okay, vi skal fange den der. Prøv at se, den har pink næb og sådan noget. Okay, skal vi prøve at se, om vi kan fange den. Jeg starter med min Pidgeotto, der er level 36. Og burde have udviklet sig, men jeg stoppede den. Bare fordi jeg kan. Okay, så vi starter med at gøre sådan, så at den ikke kan slå igen. Eller i hvert fald chancen for, at den kan slå igen, er lavere. Med Sand Attack. Og I kan se op i venstre hjørne igen, at den er shiny. Skal vi prøve at skifte til noget, der kan skade lidt på den? Det kan godt være, at vi egentlig kan fange den helt uden at skade den. Men lad os lige prøve at skade den lidt til at starte med. Den er level 43, så den burde kunne tage nogle slag. Så lad os prøve en modbomb. Okay, den kunne også slå mig. Modbomb. Au. Ja, det skader ikke så meget på dem. Takedown. Det skader heller ikke så meget. Okay, der døde min... my stomp. Haunter. Okay, få ham til at sove. Haunter. Nej, Haunter, du må ikke dø. Super. Og så prøver vi bare at kaste Pokéballs. Og så håber vi på, at... det fanger den, når den sover. Haunter. Nej. Nej, vi kaster en Pokéball til. Pokéball. Dang. Kom så. Haunter. Waiting. Jada! Hold op. Shiny Golduck. Ja, fedt. Så. Jo, det er ud. Jeg kan se jer. Næh. Jo, jeg tror, jeg har fundet jer. Jo. Hey, drenge. Hey, der er du jo. Drengene. Godt, så er den indlukket hele. Ja. Okay, jeg vil prøve at runne. Ellers så bliver jeg sindssygt, hvis den forsvinder nu. Bare kast en Pokéball efter den. Der. Ja, der er en healer ned. Yes, vi har en healer. Okay. Hvad er planen? Vil du kæmpe mod den igen? Jeg prøver lige en enkelt gang med bolde. Prøv at se, om vi kan spare den der masterball. Det ville være dejligt også. Vil du have det i det nemme så jo sådan bare just in case, eller hvad? Ja, yeah, just in case, jo. Okay, så tag den der. Ja, tak. Så er der heller ikke nogen, der kan klage over, at du ikke vil bruge din masterball. Nej, lige præcis. den er altså... Ej, den er en skrimeri, den artikel. Hold op. men prøv at se, hvor lille den er. Ja, du bare fik med, altså. Ej, men den skader intet. Indenmest er den frozen. Bare ikke crit hit den. Det skal man passe meget på med. Det er jeg kommet til et par gange. Det er farligt, sagde jeg. Ja, du må ikke skade den så langt ned, sådan så crit hit ved nakken er. Nå, man ved aldrig, hvor meget crit hit det skader. Bare lige pludselig her meget, synes jeg. Ej, men jeg glemte de der full restore stuff. Åh, ja. Nu har vi ikke droppet ting til dig, selvom jeg har ikke nogen på mig, men... Jeg har købt en masse til at få min egen Articuno. Nå. Det virker meget godt. Ja, det skal jeg også lige have kigget lidt på. Det er lige før, den kan hoppe op. Den lille satan der med det lange hår. Ej, men den er jo frozen for evigt! Nå, og... Chandelure. What? Chandelure. Nå, det er den der sagde det. Jeg troede lige, det var den der.
Den lyder da egentlig rar i forhold til nogle af de andre. I forhold til Chandelure. Den lyder altså virkelig, ja. Spooky. Ja. Helt på livet. Flygon! Fly! Kan du overhovedet tage den? Hvad? Kan du noget skal den nok ned, til du kan få kastet nogle pokeballs på den? Måske. Det lyder meget sikkert. Ja. Galen ser også nice ud. Det er nogle nice pokémoner, du har. Jo, tak. Det må være nok. Og den er også lige blevet paralyseret. Okay. Jamen, here we go. Hvis du fanger den første forsøg, ikke? Så skriger jeg. Okay. Det gjorde du ikke. Det var måske lige rimelig tæt på. Ja, det var det. Ja, master vorder den. Tak for loven. Tag den! Det er 100% chance, ikke? Jo. Det skal det være. Ja da. Ja. Tillykke. Vi skal se den. Nej, det må jeg ikke. Du mig nu hele din sjæl og alt muligt. Wow, den er også inde i en masterball nu. Ja, det ser pænt ud. Wow. Hvad størrelse? Den er huge. Kan den flyve? Det må den kunne. Den kan ikke flyve. Det er en hund. Men den er en hund, altså. Men den er jo legendarisk. Og den kan være undervandet og sådan noget. Nice. Magikarp. Man får også night vision på den. Ja, ja. Dang. Der kunne man altså godt lige bruge. Ja. Han er vildt cool. Hvad har den angreb? Bubble Beam, Aurora Beam, Mist og Ice Fang. Okay, så der er plads til forbedringer. Ja, den har 3 isangreb. Ja. Jamen, så ud og finde den masterball. Der går straks i gang. Herre. Med renter. Åh. To ultraball. Vi ved ikke, hvad der er renter. Det finder jeg på et eller andet. pokker. Der skulle jo ikke lige være en boss her, når der er så mange Pokémon, vel? Jeg leder også efter en boss, eller shiny eller noget. Men nej. Nå, og er det derfor, du bare går rundt om den her y herude? For sådan at flyve lidt væk, og så spawner du bare her mange mobs, eller hvad? Jeg tror, han gik efter en Lugia eller sådan noget. Ja, jeg går efter Lugia. Den spawner i Deep Ocean. Det her, det er bare gigantisk Deep Ocean biome. Er det ikke også, hvad det hedder, den anden, der spawner i... Kyogre spawner også herude. Er det den der Vale? Næ, det er sådan en Vale-agtig. Ja. Skal vi bare lade den der healer blive? Ja, det synes jeg. Why not? Hvad vil du ellers gøre? For ødelægning? Ja da. Jeg tror, det er ved at være på tide, at vi kommer ud i sumpen og får fat i andet emblem. Skal lige sætte den ordentligt igen. Var det sådan der? Vi siger, det var sådan. De er fra level 25 til 34, og de fleste af vores Pokémoner, undtagen Magikarp og Shelter, de er over level 34 eller level 34. Så jeg tænker, at vi burde godt kunne tage dem herude. Jeg kan ikke helt huske, hvad type Pokémoner de har herude. Men det ligner, de har enten noget græs, eller nogle bug-type Pokémoner, eller noget poison. Den hedder Toxic Badge, den herovre. Så er det. Okay, vi snider, ikke? Så jeg er lidt bange for, at de har sådan nogle poison Pokémoner. Vi skal starte med ham der. Ham blomster og fyren der. Og så over er nok Creeper, businessmanden. Og så er der sidste botten herover. Der er sådan en larve. Caterpillar ting. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men i hvert fald, vi skal starte med ham her. Og jeg tænker... jeg tænkte ikke, vi skulle ned og bade. Pidgeotto, hvis vi får den til at levele det op, så udvikler den sig. Så jeg tænker, den har kun et angreb lige nu, der kan skade. Jeg tror, det er Twister. Alle de andre, de skader ikke. Så jeg tror, vi starter med den, og så skifter vi over til Skarmory. For jeg tror, det er de
de skulle være svage over for flying, de her Pokémoner. Jeg har givet Pidgeotto og Skarmory sådan en leftover ting, der gør, at hver runde, så healer de en 16. del af deres liv tilbage igen. Hvilket er ret fedt. Så er de, så overlever de længere tid, og Haunter har sådan en choice specs. Det vil sige, at den kan kun bruge et angreb. Men det angreb, den bruger, lad os sige, vi bruger Shadow Ball, i stedet for, at den har en power på 80, eller noget, der siger. Den går ind og bruger, den får dobbelt så meget special attack bonus, tror jeg det. Noget af den stil. 50% måske. Jeg kan ikke huske det. Lad os bare prøve at se, om vi kan nakke ham her. Ladybar. Og altså, han starter ud med en ladybar, og det er Steve, vi er imod. Skal vi ikke bare skifte over til Skarmory? Ladybar. Og så håbe på, at de ikke skader så meget på den. Tackle, et skade. Okay, det kan vi godt overleve. Ladybar. Ja, jeg er rimelig sikker på, at flying angreb, pæk, det er det eneste flying angreb, den har. Ladybar. Det burde skade sådan rimelig meget på dem. Hold da op. One shot. Ikke dårligt. Så er der en Butterfree. Så vi skifter over til Pidgeotto igen, fordi den skal level. Og så får den også til at sove. Vi skifter igen, det kunne vi gøre. Ja, så pækker vi bare. Oh, vi er confused. Og nu så... wow. Ja, så er vi confused og sover. Det går ret godt. Sådan der, så kan vi skade den. Og det er super effektivt. Og se, nu har vi fået fuldt liv igen. Det er rigtig dækkert. En bloom. Så det er sådan nogle rigtig onde nogen. Oh, level 35. Gør mig ikke dårligt. Skifter over til Pidgeotto igen. Som stadig sover. Oh, men vi kommer tættere på level. Det er barn dernede. Som skal helt op i toppen. Nede i højre hjørne der. Så får den level 37, og så udvikler den sig. Og lad os prøve, om vi kan nakke den der også. Det er bare super effektivt, det her. Paralyseret, og det er ikke godt. Jeg har ikke taget nogen items med, der kan heal eller noget som helst. Så jeg tror bare, vi kører ind til... Oh, vi vandt. Det er ret godt. Jeg smutter tilbage, lige for at heale dem op, fordi den ene sover, og den anden har paralyseret sig. Og så nakker vi Creeper businessmanden bagefter. Så er vi klar igen. Jeg tror, vi bruger samme taktik. Og en Oddish. Så lad os bare skifte over til Skarmory igen, så den kan slagte dem. Pæk. Sådan der. Pæk igen. Oh. Det lød næsten som om, der var noget, der fik level der. Men jeg tror kun, det var mig. Jeg tror ikke, det var Pidgeotto, nej. Men den nærmer sig. Hvilket er super lækkert. Vi prøver Steel Wing. Det er et stealing-greb, så jeg tror ikke, det skader nær så meget. Og det skader altså ikke ret meget. Nej, det er næsten ondt at bruge sådan nogle onde Pokémon mod dem. Pidgeotto level 37. Ej, hvor lækkert. Wing Attack. Så nu får den noget, der faktisk kan skade. Det tager vi sådan for Agility, fordi det er lort. Det er lækkert. Så prøver vi... lad os prøve at bruge Pidgeotto i stedet for. Nej, altså får de den til at sove. Okay, vi kan også prøve Shelter. Shelter! Den er poison nu. Det er ikke så godt. Okay, så nu er den confused, og så prøver vi Protect. Okay, vi ser lidt lidt herfra. Vi kan ikke se så meget. Okay, vi bliver totalt slagtet af det der poison, vi fik i starten. Det virker ikke. Jeg er ked af det, Shelter, men du bliver slagtet. Nu har den også fået burn. Var det fordi, vi skiftede den ud? Det kan godt være. Wing Attack. Okay, det skader ret meget. Wing Attack igen. Sådan der. Oh, så udvikler den sig. Det er fedt. Jeg kom til at sige, at den ikke måtte gøre det i 36, fordi jeg ikke optog. Men nu kan vi se det. Og så kan vi faktisk flyve på den.
Så håber jeg, den er bedre end Skarmory til at flyve. Fordi den er ret langsom. Hold det op, den er stor. Pidgeotto evolved into a Pidgeot. Ja, skal vi lige prøve at se den? Pidgeot! Ja, okay, den fylder helt skærm, når vi flyver. Ja. Men det er den med mest liv, vi har lige nu. Det er ikke dårligt. Ved du hvad? Vi er kun sidste trænere tilbage. Styrkecenter lederen. Så jeg tænker, skal vi ikke... Jeg hopper tilbage igen. Healer op, og så prøver vi at se, om vi kan nakke med nogle af de andre Pokémoner. Med Haunter og Vandkande. Giver dem en chance for os at prøve at hygge sig lidt. Så er det tid. Er vi klar? Vi er ret meget klar. Okay, okay, okay. Okay. Så er der med Pidgeot, og så bruger vi... Ivysaur. Ivysaur. Og vi bruger Sand Attack til at gøre sådan, så den ikke kan ramme. Det decreaser, det mindsker chancen for, at modstanderen rammer. Det er rigtig lækkert. Så da, vi har brugt det et par gange. Det kan godt være, at det ikke skader, men nu har vores shelter en chance for. Måske at nakke den. Hvilket kunne være vildt fedt. Okay, det gik ikke så godt. Jeg prøver at bruge Super Sonic, fordi så bliver den confused. Og nu faldt den i søvn. Jeg er ked af det, Shelter. Du får aldrig nogensinde nogen chance. Okay, så lad os prøve Haunter. Haunter burde godt kunne slagte dem. Haunter er vores højeste level indtil videre, så lad os prøve en Shadow Ball og se, hvad der sker. Okay, det er one-shotter. Og Shelter kom level 22. Ikke dårligt. Oh, en Cypher. Den kunne jeg også godt tænke mig at fange. Lad os prøve Vandkande. Lad os bruge... Takedown. Skader det på flying pokémoner? Det gør det. Det skader ret godt. Mud Bomb. Den bliver ved med grip. Okay, vi kan ikke bruge Mud Bomb på den. Så lad os bare fortsætte med Takedown. Også selvom det skader også lidt. Cedar. Det er udviklingen til Cypher. Kan vi bruge Takedown på den også? Kunne vi ikke, eller hvad? Nej, den slagte Vandkande. Skal vi da Pidgeot? Nu hvor den er udviklet sig, lader vi den slagte den. Og hvad, det er jo egentlig en stil Pokémon, den er, så jeg ved ikke, om det skader meget. Og hvad, det skader det okay på den. Men den skader altså også meget igen. Quick Attack, hold da op, de skader meget den her. Nej, det var også crit. Jeg tror, det er der sidste, der er tilbage her. Og Maldor. Vi kan bare bruge det samme igen. Wing Attack. Ja, det skal jeg okay. Ej, den kan også slå igen. Kom så, Pidgeot. Du kan gøre den. Næsten. En gang til. Sådan der. Vi vandt. Pidgeot til level 38. Ja, tag den. Så må vi tage et badge. Lægger den over ved siden af Boulder Badge. Ja. Skal vi lige prøve at se, hvad level den næste styrkecenter er i. Okay, så vi har Extreme Health, der er fra 16 til 25. Så har vi Swamp fra 25 til 34. Det næste, det er Plains fra 34 til 43. Okay, der vil jeg ikke sige, der er vi ikke endnu. Der går et stykke tid, før vi kan tage den. Og de næste herovre, det er så fra 43 til 52. Og 52 til 61. Og 61 til 70. Ja, der er et stykke vej nu. Men vi er kommet længere. Tusind tak, fordi I har set med. Det var super. Vi fik fanget en hel masse Pokémoner. Og vi fik udviklet Pidgeotto. Endelig. Og så fik vi anden emblem. Ja, det var fedt. Tusind tak, fordi I har set med. Hej alle sammen. Farvel.